Han er gift, familiefar og bor i Græsted. Han er uddannet socialrådgiver for Roskilde Universitet, men har de sidste 20 år været leder af Frivilligcenter Græsted. Og så har han netop modtaget årets søsterpris, som tildeles en person, der yder en ekstra indsats i Gribskov Kommune. Prisen får han for sin store omsorg for sine medmennesker, sit ildhu, sit engagement og ikke mindst sit store arbejde i Frivilligcenter Græsted. Denne ugens profil er Jan Most. Så lad os starte ud med, og så kan du fortælle lidt om, hvem du er. Hvem er jeg? Jamen, jeg bor her i byen, her i Græsted. Og jeg kommer oprindeligt fra København, hvor jeg voksede op i Valby. Og så for en del år siden, så min kone og jeg og vores børn, vi fandt ud af, at vi ville gerne ud af København og bo sådan et sted, hvor der var lidt mere åben og god luft og sådan ting. På det tidspunkt der havde jeg fået arbejde i Hillerød, så jeg kiggede på et sted i nærheden af Hillerød. Vi blev blandt andet også i Frederiksværk og Tulstrup og andre steder at kigge. Og så fandt vi et dejligt hus her i Græsted med en stor have på 2.000 kvadratmeter. Det er jo ret stort. Og det var det, vi havde lyst til. Og så, ja, så blev det her i Græsted. Min baggrund ellers er, at jeg er uddannet socialrådgiver. Jeg har gået på Roskilde Universitet, og jeg er gift, og jeg har to voksne børn. Og nu er mine børn, de er så flyttet til København, bor i Sydhavnen. Min kone arbejder i Hillerød. Det er sådan kort om mig. Ja. Hvad er det, du arbejder med? Altså her i Frivilligcenteret, der arbejder jeg jo med at støtte dem, der gerne vil lave frivilligt arbejde. Ja. Og det er der rigtig mange mennesker, der vil efterhånden. Faktisk er det sådan, at omkring 43% af Danmarks befolkning laver frivilligt arbejde. Det er der ikke så mange, der ved eller er opmærksom på. Men hvis man taler med folk, om de laver frivilligt arbejde, så er der mange, der siger, at det gør de ikke. Og så siger vi, jamen hvad, er der ikke noget med, at du er med i forældrebestyrelsen i din børns børnehave, for eksempel? Nå jo. Eller er du bloddonor? Nå ja, det er jeg også. Eller er du holdleder på dit barns sportshold, fodbold eller badminton? Eller vasker du noget tøj for klubben? Nå ja, jeg har aldrig tænkt på, at det var frivilligt arbejde, siger folk så. Men faktisk er der rigtig mange mennesker, der laver frivilligt arbejde. For min egen vedkommende, så er jeg med i to ting, hvor jeg laver frivilligt arbejde. Jeg er med i bestyrelsen på et plejehjem oppe i Gilleleje. Og sådan bestyrelsesarbejde, det er også frivilligt arbejde, hvis ikke man får løn for det. Og så er jeg med i Esrum Ålav, og det ved jeg ikke, om I kender, men ude på Esrum Møllegård, der er der jo et øreklikkeri. Jeg ved ikke, om du har set det nogensinde, men på selve Møllegården, nede bag ved møllen, der er sådan et lille hus, og der har vi ørreder gående i nogle store kar. Og der har vi fanget nogle store fisk, og dem stryger vi så for æg og for sæd, og så opdrætter vi ørreder der. Og dem sætter vi ud i vandløbene heroppe i Nordsjælland, blandt andet også i Esrum Å, men også i nogle af de andre åer. Nivå og Højbro Å og sådan steder. Så for mit vedkommende, jeg laver frivilligt arbejde i de to sammenhæng, og så er jeg jo også bloddonor, så det er faktisk i tre sammenhæng. Og rigtig mange mennesker laver frivilligt arbejde, uden de tænker over det. Ja. Så her i huset, der er det sådan, at der kommer nogle mennesker, der gerne vil lave noget frivilligt arbejde. Der er rigtig mange, som ved på forhånd, hvad de gerne vil. Hvis nu for eksempel man vil være besøgsven i Røde Kors, ikke, så går man til Røde Kors og siger, jeg vil gerne være besøgsven. Men der er også nogen, der har brug for at komme i sted og så spørge, hvad kan man være med til? Og så har vi en oversigt over mange af de steder i kommunen, man kan lave frivilligt arbejde. Og så kan vi hjælpe folk til at komme til at gøre det der, hvor de har lyst. Man kan sige, det er sådan den ene side af vores arbejde. Den anden side af vores arbejde, det er, at der er rigtig mange mennesker, som har brug for noget hjælp. For eksempel har vi nogen, der yder gældsrådgivning. Altså hvis man skylder mange penge væk og kommer i bundløs gæld og ikke kan finde ud af, hvordan man kan komme ud af det, så kan man få hjælp til at få overblik og til at lave en aftale med dem, man skylder penge, om hvordan man kommer til det. Det er sådan en af tingene. En anden ting, der er lige i øjeblikket, det er, at der er rigtig mange flygtninge her i Gribskov Kommune. Og de kommer også her i huset og får hjælp til at forstå breve fra kommunen. Eller til at få hjælp til at få de ting, de har brug for. For eksempel er der nogen, der samler ind til flygtninge, sådan så de kan få
tallerkener og knive og gafler og møbler og alle sådan ting. Så sådan ting udspringer der også fra huset her. Ja. Ja. Så det er sådan, man kan sige, de to ting, det handler om. Nogen, der gerne vil yde hjælp til andre, kommer her, og dem, der har brug for noget hjælp, de kommer her også. Og så får vi de ting til at passe sammen. Mm. Ja. Hvad er Frivilligcenter Græsted for et sted? Det er et åbent sted, hvor vi er meget rummelige, og hvor vi hellere siger ja til folk, end vi siger nej. Så når nogen kommer med noget, enten noget, de gerne vil, eller noget, de har brug for, så prøver vi på at hjælpe dem med det. Der var arbejder temmelig mange frivillige her i huset. Altså omkring 50 er knyttet til selve frivilligcenteret. Og udover det, så er der også folk, der er med i deres egen grupper og egen foreninger, som også kommer her i huset. Så det er et stort, rummeligt, åbent sted for mennesker, der har lyst til at bruge stedet her. Ja. Det er sådan, hvis jeg skal sige det, sådan kort. Og så er det jo også sådan et sted, som ligger rigtig godt. Ikke? Nu har vi lige hørt toget. Toget kommer om lidt. Toget mellem Hillerød og Gilleleje og Helsingør og tilbage igen. Og herude kommer der busser. Så det er et meget centralt sted i kommunen, hvor altså rigtig mange mennesker har mulighed for at komme hertil. Og det er også vigtigt, når man skal enten lave noget frivilligt arbejde eller søge hjælp, at det er nemt at komme til. Så, ja. Hvilken slags mennesker er det, der kommer på Frivilligcenteret Græsted? Jamen, der kommer alle slags mennesker. Der kommer alle aldre, og der kommer folk, der er i meget forskellige livssituationer. Nogle, der er i arbejde, og nogle, der er gået på pension, eller nogle, der er på en førtidspension. Eller nogen, der er arbejdsløs for tiden. Altså alle slags mennesker kommer her. Kommer måske lidt færre unge end ældre. Men sådan er det jo bare. Nogle gange kommer der også nogle rigtig unge nogen. For eksempel havde vi for et stykke tid siden sådan et mobiltelefonkursus, hvor unge på 12-14 år hjalp ældre med at lære deres mobiltelefon at kende. Så sådan et eksempel. Hvorfor valgte du arbejdet som leder her i Frivilligcenteret? Sådan set var der nogle andre, der valgte det for mig. Jeg var ansat i det, der hed Græsted Gilleleje Kommune dengang. Jeg var ansat i socialafdelingen og havde med førtidspension og den slags at gøre. Og så fik kommunen et tilbud om, at man kunne lave sådan et frivilligcenter. Og så blev jeg spurgt. Ham, der var leder af socialforvaltningen, han spurgte, om det var noget for mig. Og jeg anede ikke, hvad det var. Men jeg tænkte, at det kunne da være spændende. Så jeg sagde, jamen det vil jeg da rigtig gerne prøve. Og det er 20 år siden, det var i 1995. Så jeg har faktisk været her i over 20 år nu. Ja. Det er da også lige en chat år, kan man sige. Det må man sige. Så, hvordan er jobbet så som leder i Frivilligcenteret? Altså jobbet som leder er jo næsten ligesom at have en døgnkiosk. Altså man skal være på næsten altid, og man skal være nogle gange den første, der kommer, og den sidste, der går. Og man skal vide næsten alt, hvad der foregår. Så der er rigtig meget arbejdstid i det. Men sådan er det jo, når man er leder af sted. Yeah. Man må sørge for, at tingene de fungerer. Og det kræver nogle gange, at man gør en ekstra indsats. Helt sikkert. Hvad betyder dit arbejde for dig? Mit arbejde betyder rigtig meget for mig. Der er mange mennesker, som får et job, de går hen på, og hvor de er. Fordi man skal have noget at leve af. Og jeg får selvfølgelig også løn for at være her. Men det betyder rigtig meget for mig, at det, jeg kan komme til her, det er at lave et godt stykke arbejde. Det der med, at jeg oplever, at der er nogle mennesker, der kommer her og får brugt deres ressourcer, deres kræfter. Og nogle andre, som kommer her, som oplever at få hjælp, og at den hjælp betyder en forandring i deres liv for dem, det gør mig meget, meget glad. Så jeg er meget glad for mit arbejde. Så kan det jo ikke være bedre. Det kan ikke være bedre. Jeg vil ønske for alle, der har et job eller skal have et job, at de kan få et job, som betyder noget for dem. Ja. Hvad er det, hvis du skal uddybe det, så der gør, at du går glad på arbejde hver dag?
Jamen det er jo sådan, at hver dag, når jeg skal på arbejde, så ved jeg, at jeg har lagt nogle ting frem dagen i forvejen, som jeg regner med, dem skal jeg nå den dag. Men meget tit så når jeg ikke noget af det, men så når jeg så mange andre ting. Altså det der med, at der uventet kommer nogle mennesker ind ad døren, eller at der er nogen, der ringer til mig, og at der kommer nogle andre ting i gang. Altså det er bare så spændende. Nogle gange kan det også være irriterende, at man ikke når alt det, man havde planlagt. Især hvis det skal gøres inden for en bestemt tid. Men så må jeg jo finde ud af at tage noget af det med hjem, eller komme en dag, hvor der ikke er nogen her. En lørdag eller en søndag. Og så får jeg lavet det alligevel. Ja. Som regel går det lige op. Nå, det er jo godt. Så nu er du blevet tildelt årets Twisterpris. Ja. Hvad betyder det for dig? Jamen, det blev jeg meget rørt over. Jeg var til et møde nede på Græsted Kro. Jeg havde været et andet sted først, og så var jeg inviteret til sådan et midtvejsmøde. De har jo revy. Og der havde halvdelen af revyen havde kørt, og så havde de haft en pause, og nu skulle den køre igen den anden halvdel. Og så var dem, der er omkring det der samarbejde, Danmark Kron, de var inviteret til noget grillmad og en fadøl og sådan ting. Og så kom jeg derned, og så sad jeg der, og så hørte jeg pludselig René begynde at snakke om, at der var en, der skulle have en pris. Og det var jeg slet ikke klar over. Og så talte han og talte og talte, og så lige pludselig tænkte jeg, hov, det der, det kunne godt lyde som noget af det, jeg laver. Og det var det så. Og det blev jeg meget rørt over og meget glad for. Vi har jo et samarbejde med Græsted Kro. Der er især to ting, vi samarbejder om. Det ene er, at vi holder juleaften. Vi har i mange år holdt juleaften enten her eller et andet sted, for de mennesker, der skal være alene juleaften. Men sidste år holdt vi på Græsted Kro. Der var 70 mennesker, der var med til juleaften på Græsted Kro. Og det har vi så også aftalt, det skal vi igen i år. Det er sådan den ene ting. Den anden ting det er, at vi har et projekt for demente og pårørende. Og der holder vi sådan nogle middage nede på Græsted Kro, hvor de demente og de pårørende kan komme. Jeg ved ikke, hvor meget du ved om demens, men demens det er jo nogle mennesker, der begynder at ændre personlighed. De kan ikke huske, de begynder måske at opføre sig lidt anderledes end så mange andre gør. De kan hurtigt blive vrede, for eksempel. Så mange, der er pårørende til demente, de tager ikke de demente ud på en restaurant, fordi de kan ikke være sikre på, om de måske begynder at opføre sig på en måde, som ikke er i orden. Men det med, at vi holder de der middage kun for demente og deres pårørende, det betyder, så kan de tage dem med derned. Og alle ved godt, at de demente kan begynde at blive lidt umulige, men det er helt i orden. Sådan kan det godt være. Og jeg tænker på, at det er det samarbejde, som gør, at jeg har fået den her pris. Mm. Så er det jo i forbindelse med Græsted-revyen, at du fik årets Twisterpris. Hvad betyder Græsted-revyen for lokalsamfundet her? Det betyder, at der er rigtig mange mennesker, som lærer Græsted at kende. Altså jeg har selv været nede og se den, og jeg har også mødt nogle af de mennesker, der kommer for at se revyen. Og nogle af de mennesker kommer jo langvejs fra, fordi de har hørt, at det er en rigtig god revy. Og det er det også. Så det der med, at vi har en revy her i Græsted, som trækker folk til, så de bliver opmærksom på, at det er en god by, det er et rart sted at være. Det betyder måske også, at de, nu hvor vi har fået det nye torv, jeg ved ikke, om du har set det nye torv nede i Græsted, men der er lavet et nyt torv foran kroen der. Det skulle du tage ned og kigge på en dag, der var indvielse i lørdags. Det betyder, at nogle flere mennesker måske kommer her til byen. Det kan også betyde noget, at folk de har lyst til at bo her i området, eller at nogen begynder at handle i forretningerne, så forretningerne går endnu bedre. Ja, så Græsted kommer på landkortet i mange menneskers bevidsthed. Ja. Tidligere vidste man jo bare, at det var der, ham statsministeren boede. Ikke? Og han har så flyttet til Nyhavn, så han bor ikke længere. Men nu ved folk, der er en Græsted-revy. De ved også, der er et veterantræf. Der er også nogen, der ved, der er et frivilligcenter, for vi er også kendte sådan rundt omkring, som et godt frivilligcenter. Men det der med, at der er nogle gode ting i Græsted, som gør, at folk har lyst til at komme til, det betyder meget for byen. Helt sikkert. Så har du jo brugt en del år på frivilligcenteret. Ja, 20 år godt og vel. Ja. Hvordan ser fremtiden ud for centret? Jeg synes, den ser rigtig god ud. Fordi det, jeg oplever, det er, at der er flere og flere mennesker, som har lyst til at engagere sig i deres lokalsamfund. Altså folk, som godt er klar over, at kommunen og staten, de kan ikke klare alle opgaver. Men at det, at nogle mennesker
engagerer sig i noget, fordi de er interesseret i den sag. Altså, at det betyder, at der er flere og flere, der vil gøre noget for andre. Og der er frivilligcenteret jo et rigtig godt sted at komme til, så man kan finde ud af, hvad der findes og hvad man kan være med i. Det er jo også sådan, at hvis nogen har en god idé og kommer med den her, så vil vi gerne prøve at hjælpe dem til, at den kan blive til noget. Rigtig mange af de foreninger, der findes her i Gribskov Kommune, det er nogen, som vi har været med til at starte. Så fremtiden for Frivilligcenter Græsted, den ser rigtig god ud. Mm. Så vil jeg da slutte af med at høre, hvordan ser din fremtid ud? Min fremtid? Ja. Jamen, den ser jo sådan ud, at nu har jeg været her i 20 år, godt og vel, og næste år bliver jeg 65. Og det vil så sige, at så går jeg jo på folkepension. Ja. Så næste sommer, så stopper jeg, og så skal man have ansat en ny leder her. Og det betyder så også, at jeg kan begynde at gøre nogle af de ting i tilværelsen, som jeg måske har måttet tilsidesætte lidt, fordi jeg har haft travlt med mit arbejde. Ja. Jeg vil rigtig gerne fiske noget mere. Jeg sagde før, at jeg var medlem af Esrum Olav. Jeg vil rigtig gerne være med til at fiske noget mere. Jeg fisker noget i forvejen op i Norge og i Sverige og sådan noget. Jeg har også rejse noget mere. Jeg har været nogle ture til Asien, til Vietnam og Kambodja og Thailand og sådan steder. Det vil jeg gerne endnu mere. For nogle år siden, da jeg var i Vietnam, mødte jeg også et norsk ægtepar. De var ude at rejse i 3 måneder ad gangen, hvor de tog en rundrejse. Og det kunne jeg også godt tænke mig. Og så er der nogle bøger, der skal læses, og jeg har mine børn, jeg har mine forældre. Dem skal jeg også være mere sammen med. Min kone selvfølgelig. Jeg har en stor have. Det bliver vemodigt at stoppe hernede, men det bliver også godt at komme ind i et nyt kapitel i ens liv, hvor man får lidt bedre tid til noget af det, som man også synes er sjovt, og som man ikke kan så meget, når man har et arbejde, hvor man arbejder meget. Så det er sådan, jeg tænker om min fremtid. Ja. Så tusind tak, fordi vi måtte komme. Jamen, det var dejligt at have besøg af jer.